Jeg synes, at folk skal gå ind og stemme på kommunalvalget. Alene af den grund er, at de skal sørge for, at den offentlige transport, den skal altså fungere. Her kan du gå ind og lave et valg, og her kan du gå ind og vælge, hvorfor linje 5A skal køre det længere og være det billigere. Tak. Okay, jeg vil gerne stemme på kommunalvalget, fordi jeg går ind for ren by. Jeg synes, vi er meget beskidte her i København, og jeg vil gerne have, at det bliver gjort mere rent på gaderne, også for min anden her. Er vi færdige? Jeg synes, at folk skal begynde at tænke noget mere på, hvorfor der er så dårlige cykelstier her i København. Her har folk muligheden jo for at gå ind og finde ud af, her der kan vi gå ind og få bedre cykelstier, bedre sikkerhed. Der er mange, der dør. Alt for mange. Her har du et valg om at gå ind og stemme her den 18. november og gøre den forskel. Farvel. Jeg vil gerne stille op på kommunevalget, fordi jeg kan rigtig godt lide at gå på museer og gå ture i Frederiksberg Have. Og jeg kan også godt lide privatlivet, som er rundt omkring, museer. Farvel. Hej, jeg gider ikke stemme på kommunevalget, fordi det er bare så meget pis. De gør ikke en skid, hvad de lover alligevel. Så ja, det er noget bare pis, og det er bare gult. Alt det, de siger. Ja, jeg vil stemme til kommunalvalget, fordi jeg vil gerne have, at kommunerne de holder på, hvad de lover over for bandemedlemmer og tidligere bandemedlemmer. Ja, tak for det. Jeg synes, at her på Vesterbro, i hvert fald hvor jeg bor, der kunne være rart at få nogle mere tilbud. Ren kommunen kan gå ind og hjælpe mig med at stoppe mit stofmisbrug. Så jeg synes virkelig, at folk skal have brug muligheden for at hjælpe mig med at komme ud af misbrug, og måske andre af mine venner på Vesterbro her. Så jeg vil bare håbe, at kommunen kan komme ind og hjælpe, og her kan folk også ligesom gå ind og lave et valg og hjælpe til. Så jeg synes, at bare skal gå ind og stemme her.